Få ham til at gå lidt mere fremad. Han går lige og falder lidt i søvn. Skub lige til ham. Husk at styre ham. Ikke have hænderne så højt op, når du drejer. Du skal huske, det er dig, der bestemmer, hvor han skal gå, ikke også? Ikke så langt ud med armene, så skal du tage tøjleren længere op. Skal jeg hjælpe dig med tøjleren? Ja. Sådan.